Godt. Her afslutningsvis vil jeg lige fortælle jer lidt omkring sådan de statiske overvejelser, og det er særligt for den del af de unge, der skal faktisk konkret bygge en container og istandsætte den. Kan I prøve at se? Altså den måde, de er sat sammen på containerne, det er, at de er stablet oven på hinanden, sådan så at hjørnerne ligger oven på hinanden. Og de steder, hvor der ikke er et umiddelbart hjørne ovenfor, der skal der laves en forstærkning inde i containerne. Så det vil sige, at hvis I vil slække lidt nemt om ved hele processen, så skal I lave en af de øverste container, der ikke skal forstærkes. Og ellers så skal I være opmærksom på, at der skal laves de her forstærkninger inde i containerne. Container er ret vilde på den måde, at de er designet til, at der kan være 30 tons i hver eneste container, og at de kan stables i 8 etager, så der kan altså være 270 tons oven på sådan en container. Det er ret vildt. Jeg kan ikke helt huske, om det var det præcis det, jeg regnede mig frem til, men de er utrolig stærke, så længe man arbejder med de her lodrette kræfter. I kan se det statiske princip her. Ja, de kan stables i 9 etager endda, har jeg skrevet her. Så det må være rigtigt. Og der kan I se, hvordan de lodrette kræfter bliver båret ned igennem strukturen. Og det betyder altså, at så skal der forstærkes de her steder for de mellemliggende, der hvor der er overlap imellem containerne. Så det skal I bare vide, hvis I bygger nogle af de mellemste containere, så skal vi have lagt de her forstærkninger ind. Og det betyder også, at så er det ikke et godt sted at lægge vinduer for eksempel. Altså, så skal man sørge for at lægge vinduerne i siderne, så de ikke ligger i det modul, der ligger svarende til bredden på containeren, altså 244 inde, skal den forstærkning her ligge. Så altså fra 230 til 260 skal I ikke lave vinduer, hvis I designer en container, der skal ligge i midterlaget, eller det nederste lag. Og så til sidst afslutter vi med en i-bjælke på toppen og et stålprofil, og så er det her transparente tag. Og så er der sådan set lavet en bygning. Det I skal være opmærksom på, det er, at vi prøver at lave bygningen sådan, at den kan samles enkelt, men også skilles ad igen. Og på den måde, der findes der simpelthen nogle standardbeslag, man kan bestille på Alibaba, og andre steder sikkert også, men altså simpelthen, det er ISO, som det hedder. Altså det er nogle standard størrelser, de har over hele verden for alle container. De skal have den samme samling, hvor I kan se, hvordan de bliver samlet her, både når de fragtes på skib, men også når de bliver sat på et tog eller på en lastbil. Så det er de her typer af twist-lock systemer, som I skal bruge, hvis der skal lægges nye forstærkninger ind. Altså det vil sige, så skal der laves en ny herhenne, hvis vi har et hjørneprofil. Det her, det er måden, det kommer til at blive funderet. Selve bygningen, de røde, det er punktfunderinger under containerne. Man behøver kun i princippet i hjørnerne at lave funderinger. De spænder simpelthen de der 12,20 meter uden problemer. Og ellers så kan det være relevant for jer at vide, at i forhold til isolering, der har vi fundet noget closed cell skumisolering, som det hedder, der er det mest effektive, man kan lave. Det vil sige, det er noget, der skal sprayes på indersiden af containeren, så man undgår kondensproblemer og dampspærrer og alle mulige andre typer af udfordringer. Og det, jeg foreslår, vi gør, det er, at man laver et stålskelet af alu-regler, sådan så at fordi de er jo hule i modsætning til trælægter, og så kan der være mere skum i dem, og simpelthen så de isolerer bedre. Og det er en udfordring at leve op til bygningsreglementet, så vi skal simpelthen have så meget skum i som muligt, uden at vi får fyldt containeren op med isoleringsmateriale. Så hvis man laver de her regler, sådan så de ligger med de der 2,20 meter mellemrum, så kan det være en god måde at gøre det på. Og så har vi, så er der også nogle forskellige brandkrav. Som udgangspunkt kan man i hvert fald lave fermacelleplader, som er både brandhæmmende og nemme at hænge ting op i. Og ellers kan vi også godt arbejde med andre typer af overflader. Så skal vi bare lige snakke med en brandrådgiver i forhold til, om det er brandsikkert nok, og i forhold til, om det er 2 og 3 etager. Men den slags ting kan vi prøve at tage en mere konkret snak om, når jeg har fået jeres første idéer til, hvordan I kan bygge tingene. Hej hej.